Jeg tænker, at bruge dem længere. Vi skal se Lauke Rasmussen fra Trongårds IF. Vi skal se Martin Højland Nielsen fra Københavns IF. Mikkel Dysted fra Stats Atletik. Emma Kindegaard fra Kolding. Villa Skov fra Københavns IF, Jesper Pedersen fra Aalborg AM, Mukhtar Isak fra Spar. Kan man det? Vi skal se Oliver Fjørslev fra Aalborg. Vi skal se Thijs Læsø fra Amager. Jonathan Kure fra Hams IF. Joachim Nielsen fra Frederiksberg. Fuck, det er det. Fuck, hvad det er. Fuck, det er meget smadret. Er det godt? Superkort med 21 meter. Og PR med et par meter siden. Ja. Hun er lavet stadig der muligt. Ja. 13 år, tror jeg. Solid forbedring på 50 cm. Nemt, jo. Det er forfærdeligt at være at løbe i dag. Nej, det er sgu da okay, er det ikke det? Jo, jeg løb til en år. Jeg løb altså, det gik ikke så godt. Ja. Det er for langt. Fuck it. Jeg bare går helt op til den ene side hen. Det var lidt sygt. Åh, ja. Jeg tror, hvad laver med titanium? Frederiksberg. Det er Danmark, det er. Det er meget mærkeligt, det her. Det er meget mærkeligt. Det er den rigtige, jeg læste op, ikke? Jo. Hvilke farver er det, Frederiksberg har? Frederiksberg er de her... jo. Men det har der lige bedst. Den pige. Hvornår var det 60-70 kroner? Ja, 60-70 kroner. Nej, jeg tager stående med mig. Det er en 7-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 
igen med 3.000. Det kan jeg i hvert fald. Ah,